Well, welcome back. And tomorrow is Retro Console Market. And I have a feeling it's going to be bigger this year. So I asked my nephew if he could help me film some stuff there. Because you see, I want to capture all the moments and in different angles. So we need to be there very early in the morning. Now it's the same place as last year, which is right here in the city called Voldum. Jeg er ikke det store morgenmenneske, det er så tidligt. Det er heller ikke. Vi er jo natdyr også i vores familie. Det er for tidlig morgen det her, altså. Kan du huske, hvor fanden vi er parkeret henne, Thijs? Meget tidligt. Ja, der snart. Er det ikke dejligt? Der står Voldum. Ja, snart. Det er perfekt, vi kan komme ind allerede nu og sætte kamera. Jeg tror, vi er de første, for der er masser af pladser. Der er ikke nogen kø. Now it turns out that my friend was already here. He was just inside of the building and waiting for me. So we're just standing in line and talking. Now before we knew it, a lot of people have shown up and standing in line. Now my friend wanted to show me his company car, and we did have plenty of time, so we went and checked it out. Det er din nummerplade? Er det lovligt det der? Ja, den er købt. Og så er lige noget, ja, Star Trek. Det skal jo se ud, for den køler ned, ikke? Jeg kan også, fordi hvornår bliver noget for meget også. Now the line has become really long, as you can see here. Now we've been standing out here for an hour, but we know it's worth it. And finally, they're opening the doors and letting people in. Er din video op i morgen på tuben, eller hvad? Nej, jeg tager min tid til at lave det. Så der går lige en måned eller to. Velkommen til. Ja, tak. Ja. Så hvis du vil hen, så er det min. Skal jeg hen bagefter have noget klokken 1 eller sådan noget. Jeg stiller mig her, og så tager jeg de der lodder i, som har fået det med. Åbn op, I har penge. Every man for himself! Det går lidt sådan her. Det er great på for alle sammen. Now there sure is a lot of people here today, so I'm gonna get busy. Så det er også under bord, man skal lige holde øje med. I den her adapter. Er ikke sådan, du mangler? Nintendo 64 der. Har jeg sådan en? Når du snakker, du vil have en Nintendo 64, ikke? Så tænker man, at du skal ind med HDMI udgang. Nå, jeg skal nok finde ud af det. Den er ikke komplet. Nej. Hvad koster den her? Den kan du få for 40 kroner. Når du køber dem? Så bliver han glad. Ja. Der er en halv times læsestop. Ja. Er det ikke, du gerne vil købe? Nej, men sen havde jeg da jeg var klar. Havde det? Ja. Now I noticed there was a Wing Commander game here, and I wanted to see if everything was in the box. Yes. Den tror jeg gerne vil købe. Ja. Har du købt den, Michael? Allerede var der galt med den. HDMI-port. HDMI-port og, hvad hedder det, retimeren. Ja. De går altid på. Ja. Så hvad skriver du til dig, hvis du har nogle konsoller? Hvad vil du så lave dig selv, eller bruge den? Eller? Jeg laver det selv. Ja. Pokémon Go her. Du skulle tilfældigvis ikke have Diablo 1 på PlayStation, vel? 1'eren? Så ligger den herhen. Nå. Jeg ved det ikke. 2.000 kroner. Og der så 1.200, kan jeg se der. Jeg er mere imponeret af den der, nej ikke den der over. Nå, men det 3.000 for den der? Og der er 64 del. Ja. Nu snakker vi om den her. Ja. Og virker den helt og det hele? Ja.
Er den blevet lavet om, så den har HDMI bagved eller sådan noget, eller bare sådan stadig original? Den er helt original. Den er så et PS2-tastatur til, der er mus med, så er det fronten til den. Og det sidder så Gotik, der jo, jeg tror, jeg har den til, så det skal fristes at sige til. Det er det lidt. Now I also talked to him about if he could repair or modify things, since I have some retro stuff at home and I need someone to take a look at them, like my Amiga CD32. So I'm probably gonna contact him in the future. Hvad så for den her? 300. 300? Det er faktisk en fin pris. Hvad så for den her? Det er gået til Amigaen, ikke? Jo, jeg skal lige se, om det er en ekstra, jeg har med. Men ellers 125 kroner. 125 kroner, det passer også meget rigtigt. Skriv til mig, jeg har et par stykker. Hvad så for den? 200. 200? Ja. Now I was really interested in this one here. But I'm limited to how much I can spend here. Jeg er bare nysgerrig på, at det er en fuld virkende Amiga. Ja, det er helt ny Amiga 2000. Den du har bygget 2000? Ja, helt ny Amiga 2000. Har den HDMI og alt det sted? Ja. Nice. Og Workbench er det 4,1 eller? 3,1. Og den sælger for 2.500? Ja, med det tastatur her. Med tastatur, ja. Now my friend comes and tells me that he sadly has to leave now. But before he leaves, we're gonna take a picture together. Hvordan Lindvik havde jeg aldrig set noget lignende, sagde Ja, jeg har heller ikke set den her før. Det var da en speciel en, den her. Men det er så med de store floppy disk der. Hvorfor siger du ikke til mig, at du har sådan her? Jamen, Det er så nyt, der har jo lige fået den. nej, jeg har ikke så lang tid siden, jeg faktisk nu. Det er først for et par dage siden, jeg har testet, at den faktisk virker. Jeg synes, det er engelsk. Hvad tager du på den her? Det er meget. Det er PC-versionen. Det er en PC-version. Jeg har Amigaen derhjemme. Du har Amigaen derhjemme. Altså, Amiga-versionen. Det ser 5 4. Det koster 1.500. Du skal have 1.500 for den her. What's great about this seller here is that he takes pride in the things he sells here, so I can always count on him. Jeg bare huske ham der. Play poker, old man. Det er det, for jeg selv prøver at kigge efter den, lede efter den der. Så er lige det blå der. Ja, men jeg kommer i hvert fald lige et par gange der. Det værste er, det er, at man skal også være hurtigt. Vi hurtigt kigge her. Nu er jeg i gang med at dokumentere det hele. Ja, lige nøjagtigt. Det er fedt. Ja, du havde den på hjemmesiden, og så var den hurtigt solgt, så jeg nåede at købe den. Nej, lige nøjagtigt. Jeg har lige fået 3 ind i går. Hold det? Så nu... Er det stadig, var det 85 kroner, eller sætte den til højere op? Nej, det er sat helt op til 175 nu. 175? Ja, okay. Det er også fint nok. Oswald. Ja, jeg tror, det er det perfekte. Så hvis I kan finde ud af at reparere den, så kan I få den billigt. Så hvad skal jeg for den her? 20 kroner. 20 kroner? Ja. 20 kroner. Hvis du tager lige her med, så kan du få den på 10 hver. Så er det sammen for... 40. Så kan du få den væk. Væk herfra, for jeg har haft den i allerede lang tid. Jeg kan ikke komme at reparere den, og jeg ved ikke, om det var de fejler, så det skal bare væk. Ved du hvad? Jeg vil gerne købe det på grund af, at jeg kender et museum, der godt kan bruges som udstilling. Så det er jo perfekt. Så nu tager du. Yes. Og så Emil, han er fuld i gang der. Han er så hurtig. Hej. Hej. Jeg har noget til dig. Det har, ja. Hvad tager du på styk? Men det kommer an på, hvad det er. Jeg tænker på, det kan være cannonfooter. For 100 kroner. 100 kroner? Jamen, jeg leder efter Desert Strike. Det er jo fordi, der er over 100 spil på en kassette jo. Ja. What a bargain! Altid. Men det er så 3'eren der. Ja. Special Edition box og det. Ja, den er flot visuelt også bare. Ja. Der er jo sjov gimmick i. Now I met these people a couple of months ago at GeekCon, and they run the operation of Sci-Fi Con. So it's nice to meet them here at Retro Console Market too. Næste år til Sci-Fi Con der. Og den har til gengæld diskette. Jeg har heller ikke set før den her type her.
Og det er faktisk en okay pris, den her til 650 kroner. Den kunne jeg godt finde på at købe. Måske. It's great to see a lot of people and kids get a chance to try to play these old games. And even if these games are old, they're still fun to play. Ja, den har jeg også. Ja. Og den er bund har jeg sikkert også. Ja, den har jeg. Yeah, de bedste konsoller hernede. Det er fordi den er gemt sig 600 kroner. Det er det, de snakker om derude. Jeg har haft sådan en. Har du købt mere? Nej, jeg har kigget på en Commodore 128, der er defekt. Ham der står helt dernede, ikke? Ja, til 250, men jeg synes, det er stadig lidt for højt. Jeg kan blive Now there sure is a lot of joysticks here, but I noticed one I needed for my collection. Last year, I regret of not buying one of these here. I was gonna ask what the price is, but then I noticed it's Brian from the Twitch streamer. Hej Brian, der er. Goddag. Er du også her til salg, eller bare slapper af? Det er nærmere det sidste, vil jeg sige. Okay. Han er lige lov at hjælpe mig lidt, fordi min marker, han er bare... Ja, hvor Mis.dk, han kan da komme her og hjælpe os. Han render også rundt. Ja, jeg har noget, jeg skal købe af ham. Jo, jeg har snakket med ham om møder, men så han er hele dagen, så det er jeg også. Ja, er det dit bord helt der, hernede til? Ja, hold lige på den her, og så gør jeg lige noget og kigger. Ikke fordi jeg stikker af. Hey. Now at first I didn't know who this person who was next to me, but he knows who I am, and he tells me that he's the guy who runs a website called Retro Commodore, where he preserves games magazines and puts them on the webpage and lots of other stuff too, and gives people a chance to experience the good old days. Det er meget sjovt, der er mange Nintendo'er over det hele efterhånden. Ja. Og så er der Game Genien der. Vidste du, at herunder, der sætter den der tv-boks der, hvor kabel til tv-signal og alt det der skal sidde her? Ja, det vidste jeg. Ja, lige præcis den der. Den kan du sætte der i, sådan ja. Det gemte advaring. Ja. Det er okay at filme, ikke? Ja, selvfølgelig. Ja. Hey, kid, it's Krusty the Crown. Jeg leder efter Diablo 1 til PlayStation 1. Ja. Der var noget, jeg tror, han snakkede om, at han manglede den der. 120'eren. Hvad tænker du? Det havde jeg ikke engang. Nå! To infinity and beyond. Tal den dansk? Now he was selling it for $15, but I wasn't sure if I wanted to buy it. So I'll think about it. Den har godt nok brug for en kærlig hånd, den her. Jeg kan ikke se nogen pris på den. Det ser vist fint ud. Ja. John, hvad har du sat den her til? 200. Okay. Altså 200 for det hele her? Ja, for det hele. Nej, altså den her. Klassen, ja. Klassen, der er ikke noget i den, udover glas. Under glas, ja. Og med glassen kan jeg godt bruge, nemlig. Den køber jeg. Det er fint. Ja, det er min nu. Ja, det er det. Er det pris på alle sammen, eller? Nej, det er det ikke. Så jeg tænker på, hvad tager I på den her? 125. 125? Jeg kan ikke huske, om jeg har den her derhjemme selv. Den er fed. Der er et mega fedt fly-skydespil på det. 2 spil på det. Er det ikke den med kort? Nå, okay, det er det nu. Glory Hammer, Dragon Force, nej, vi er enige om, at metal er godt. Rampage. Er det okay at filme her? Ja, det er 100 kroner. 100 kroner? Ja. Og jeg synes, det var lidt sjovt at se sådan noget der. Den er sjov. Ja. $200? Ja. Vel lidt, det er her, jeg skal prøve med priserne, ikke også? Jo, prøv. Jo mere, jo bedre. Ja. 150? Vil du ikke også have den anden med, den her Pac-Man der? Nej, jeg tror, jeg kan bruge dem her. Ja, vi siger bare 150. 150? 150, det er fint.
Ej, vi kan godt se 180. Så gør det? Okay. Det ser jeg ikke nej tak til. Jo, jeg har klippet helt sammen og lavet noget sjovt noget der. Så er sådan, du må... Det er mega det her. Der står 150 eller 100? Ja. Den kan jeg huske, fra da jeg gik i skole. Den havde vi på skole-PC'erne. Ja, den har jeg aldrig set før. Jeg var lidt begrænset, for jeg er ude for landet. Det var sjovt, at alle der inden for Amiga og Commodore, de er alle sammen heroppe i toppen i Jylland nærmest. Og vi er helt over for Sjælland. Altså, langt væk fra København. Den har jeg også. Jeg køber en med 6 computer her. Ja. Det er jo... Det er meget sjovt, at de originale kasser stadig eksisterer, fordi nogle gange bliver det været slidt eller smidt ud. Ja. Even if these consoles are from the 70s, they're still fun and interesting to see. Ved du noget? Jeg er lidt efter en Xbox One controller. Nå ja, det kan godt være, at de har en her måske. Jeg ved ikke, om det er en hel computer, der står her i, eller om det kun er dele. Det er også meget sjovt at have sådan noget. Nej, det er sammen med det er IKEA. En SX IKEA-model. Det er en bærbar. Og så er der jo den ene skærm, der kommer fra den. Ja. Og den anden skærm kommer fra en, hvor Jan har sat en CD-skærm. Og den ene har han faktisk bygget om til, at man kunne sætte det til en gammel Spektrum. Hvordan er vi skulle købe nu? Der står også nogle krigsmaskiner herovre i. Ja, jeg så, at de kom ind her i morges her. Og hvor det så bare stået i et år med fugt og varme og så videre. Er det deres CPM, eller er det en PET? Det er begge dele. PET og CPM er lidt det samme. Min like. Hvor er det VHS? Nej, det er spil. Det er spil. Jeg troede bare, det var VHS, men det var det ikke. Nej, det er spil. Så The Jaguar. Der er en maskine i, men der var ikke plads. Men det var jo tit på en. Ja. Er det okay, at filmer? Ja, selvfølgelig. Jeg har godt set, at du laver video. Nej. Har jeg gjort godt arbejde? Ja, men det var fint. Det er super fint. Rigtig dejligt nørdet. Ja. De er rundt alle fået skiftet ud til fladskærms-tv. Så snuppede alle de 1920-tommer billedrens-tv. Han hedder Bo, og han er blevet interviewet af Stikkelmann, Jakob Stikkelmann. Okay. Fordi han åbnede TV-børsen, TV-spilbørsen i 93 som den første forretning med brugtspil. Men det skal jo, der skal laves en helt dokumentar om det. Ja, lige præcis. Det er også kun 500, det var faktisk fin pris. Ja, men jeg skulle bare lige se efter, om du havde en, jeg ikke har med alle tre her. Okay, den stod i en rå kasse. Tag det med. He gives me the magazine as a donation, and that's nice of him. Hvad er du tænker på? Ja, så hernede. Nå, det er det, du mener, ja? Ja. Og det følger med maskinen her? Det følger med. Og den er recapped i år. Og der er sat en ny 4 GB harddisk i brug. Nå, har du puttet en harddisk i, siger du, eller? Ja, det er sådan en lille harddisk i, ja. Og der er en workbench på. Altså bare CF-kort eller sådan, eller? Ja, jeg ved ikke, om det er TF. Ja, og hvad tager du for den så? Jeg havde tænkt 2.000, men vi kan jo finde lidt rabat. Ja? Jeg har noget at tænke over. Ja. Ja. Jeg kender ikke det her, hedder Fallout, det her. Kender du ikke Fallout? Har du hørt om den her? Sådan er den. Havde du fundet den? Fik du købt den sidste år? Nej, jeg fandt den ikke. Ja, jeg fandt den her. Og så er der en flot Mega 500 her. Hvad meget? Det ved jeg ikke. 400. 400 kroner? 2.000, så er der ikke langt køber jeg. 3.000. Skal se, der er ØO. Ja, den er der. Det er lidt vigtigt. Men du har ikke testet den eller sådan noget? Eller? Vi har testet den. Det fungerer fint. Så, Det er til mormor, ikke? Det er nok til mig. Ja. IBM's styresystem. Det er faktisk et flot billede, det her. It's almost 12 o'clock, and the lottery is about to start, so we better find a good spot to stand in. Hvad har du 4? Jeg har 3 her. Ja, han har mine 2 og hans, altså din. Nå, fik vi Stefans? Jeg fik Stefans, ja. Vi fik Stefans? Ja, altså. Det er dobbelt Jeopardy. Ja, så kom med en.
Hej. Du kom lige med der. Hej. Ved du, jeg gør ligesom Duke Nukem. Så skal jeg begynde at danse, eller hvordan er det? Ja. It is really weird and strange to be in his presence, because you see, he's a streamer called Miss DK. So I'm just talking to him like I've known him for many years, and yet this is the first time I'm speaking with him. Now it was planned to meet each other at Retro Console Market, because me and some others purchased something he made in 3D, and he 3D printed it out, but as a bonus, I got two, because one of them was an experimental, and he wanted me to have it. But then one of the organizers came up to me and handed me two small boxes, and he told me this was from my friend Stefan, and he wanted me to have them. I'm gonna guess it's Hilston computer cups. I'll find out when I get back home. And while we're waiting, Miss DK is spending time with his fans and having a great time and probably answering all their strange questions. But he always has time for his fans, and that's great. Så der lavet trækning lige om få minutter, men lige for at vi kan få nogle flere folk op, så har vi fået sponsoreret blandt andet fra Retrobox en masse ting, vi kan kaste ud. Så hvis folk trækker opad, så bliver der smidt nogle ting ud til jer. Det er blandt andet PS2, der kommer ud af flyvende. Er I klar? Jeg fik PS2'eren. Og fjernsyn kommer nu også. Vi starter. Vi har nogle kopper sponsoreret fra Hasting Computer. 138. Ja, første vinder. Så har vi to fribilletter til Sci-Fi-Con, sponsoreret af Benny Ray. 29. 29. Og sidste gang, så går vi videre. 29. Kommer der. Så har vi nogle flere kopper fra Hasting Computer. Nummer 91. Der kommer en vinkende. Lasse. Så har vi gavekort fra VTS på 250 kroner. Og en kop fra Hasting Computer. Nummer 11. Der er 4 kopper fra Hasting Computer. To kopper, nummer 49. Vi vinder ikke, Mika. Vi har vundet en gang sidste år. Så har vi fribillet og et Wii-spil. Og det er fribillet til Sci-Fi-Con i Randers. 104. Der var navn der. Så har vi flere kopper. Det bliver helt. Folk skal bare drikke noget kaffe. Nummer 80. Nummer 80. Sidste gang. Nummer 80. Vi tager et nyt nummer. Nummer 57. Ja, han er der. Er der en 57? Ja, helt dernede. Der kommer 57. Og så har vi gavekort til VTS på 250 kroner. Og en kop. Det er helt gerne kopper. 77. Nummer 77. 77. Kommer ind der. Yes. Der er mange kopper i år. Men vi er glade. Meget glade for de sponsorgaver. Nummer 126.
126. Sidste gang. 126. Vi går videre. 27. Har vi 27? Nej. Og der var jeg. Der er 2 kopper. Så har vi en fribillet til Sci-Fi Con i Randers og et Shield FIFA 12 3DS. Yes. Limited edition. Nummer 76. Så har vi endnu en fribillet til Sci-Fi Con og en kop for Retobos. Vi har nummer 102. Tag den sidste gang. Nummer 102. Ja. Kommer ind i der. Så har vi 177 til 2 kopper på Hasting Computer. Så har vi et Mario Kart til Wii med ret. Nummer 47. Nummer 200. Nummer 200 har vi en der. Så har vi endnu et gavekort for BTS. 500 kroner. Og en kop. Nummer 41. Ja! Tak. Så har vi en fribillet til Sci-Fi Con og en kop fra Retobos. Nummer 58. Hold da kæft, mand. Skal du så aflevere den, eller holde det igen? Det var... Hvad? Så har vi 2 kopper igen fra Hasting Computer. I limited edition udgave. 143. To fribilletter til Sci-Fi Con. Nummer 10. Den kommer der. Vi har endnu en fribillet til Sci-Fi Con og et kop fra Hasting Computer. 123. Yes. Værsgo. Så har vi 2 spritnye Switch-spil fra en ny spiller på markedet, der hedder Handheld Retro. Det er Kenneth, der sidder lige herovre. Og der er også Snoller hernede. Det bliver godt. 71. Kom der. Gavekort til BTS på 500 kroner. Og en kop. Det er den sidste kop. Nummer 34. Nummer 34. Så har vi en sponsorgave af en af vores mangeårige deltagere. Sasha, han står herovre. Den venlige Fynbo. Kan du lige vinke? Han står derovre. Han har sponsoreret en Game Boy, der er aftershave lækker maskine. En skøn gave her. Og en fribillet til Sci-Fi Con. Nummer 31. Ja. Igen en fra Handheld Retro. Og det sidste gave det her. Igen 2 nye spil, og der snakker om. Det sidste nummer. Måske 115. Nummer 115. Tag et nyt nummer. Nummer 108. Sidste gang nummer 108. Tag et nyt nummer. Hvad siger du? Så holder man da spænding i gang. Ja. 116. 116. Det var det. Tusind tak. Well, we didn't win, but it was still fun to see all those happy faces.
We're gonna head over to the cafeteria and get a bite to eat. Now the cafeteria had some electrical problems, but we were still able to order some sandwiches for ourselves. And now it's back to work. Er der nogen, der har malet dem her, kan jeg se? Det er mig, der har malet dem. Er der malet dem? Ja. Er det okay at filme dem? Det er så fint. Så man startede her den der cirka 16 i originalen gæld. Ja. Så er det så. Ja, så godt. Ja, man skal være hurtig. Ja. Alt mine konsoller, de er bare røget. Så fik du også plads, og så skal ikke så meget hjem. Det er det, lige præcis. Jeg kan se, der er masser af Diablo og alt det der. Ja, der er lidt... Jeg kiggede faktisk mere på den her også. Jamen det er den er meget fin at have, den her. Ved du, hvad den koster? Nej. He was selling the computer for 400 Danish crowns, which is about $62. Hej. Så er jeg tilbage igen. Duck Hunt med det hele. Nå, er det... Maskinen er ikke på 700 for. Ja, jeg har den og den der, og så den der. Men når du synes, det er så med sammen, ikke? Jo. Ja, det er altså en god deal. We meet again. Du har tilfældigvis ikke Desert Strike? Nej, desværre ikke. Og det er 10 kroner per stykke, ikke? Jo. Og det er også 10 kroner, eller? Det er 20 kroner for dem med logo, og 15 for dem uden logo. Jeg tager det her. Her. Det er sådan sjovt, dem, når de spiller på sådan en lille skærm. Ja, det er dem, du voksede op med, ikke? Nå, dem der, ja. Gamecube der. Ja. Skal du ikke have en? Det er Pokémon, kan jeg se. Det er prisen på dem. Pris 550. Kort. Det er kun en sandwich der. Er den solgt? Om det er solgt? Ja. Nej, det er ikke solgt endnu. Vil du gerne have den solgt nu? Det vil han nok gerne, ja. Men det er en god pris, altså. Det er godt fedt. Jeg vil gerne hjælpe dig. Ja, det lyder godt. Ja. Det er 450. 100 kroner til hvor fanden er den henne? Den er meget sjov, den her. Sådan er det jo. Sådan er det med mange ting. Det skulle man jo også have gjort med sådan noget her. Lidt for billigt. Det koster nu at være meget små. Jeg synes... Hvis du finder den der til PC, så er der mange penge der også. Now I think my brother just made a new friend. They seem to have the same interest, like collecting all retro stuff and repair them and other stuff too. Kender du det her? Nej, en Discman, ja. Ja. Finder du på stranden? Når det er til stranden? Ja, det er jo en kølerboks, der er kabel i til os, så hvis du ikke har kabel med, Ja. så kan du jo sætte batterier i. Så er der radio. Det er en sjov ting. Til 100 kroner. 100 kroner? Det var en præmie, du kunne vinde igennem. Men du kunne ikke købe dem, du kunne kun vinde i sådan en konkurrence. Er det okay at filme her? Ja. Jeg prøver at dokumentere lige nogle gode ting, jeg ser her. Nå, der her er også en. Den Der har du nogle hører nu. Den er lidt for tyk, den her. Ja. Nej, det er rigtigt, jeg har ikke engang set. Hvorfor har jeg ikke set, de var her? Stadig en sjov maskine. Ja, det er det. En PlayStation Slim. I'm still looking for Diablo 1 for the PlayStation 1, and I don't think I'm going to find it here at Retro Console Market. Hvad helvede er det her? Jeg kender sgu ikke. PlayStation. Ja, det man kalder for en UFO. Og det er meget sjovt, det der. Jeg kan godt kigge på den. Ja. Nej, jeg står og kigger på den. Der er ikke nogen pris, men ellers er det ret fedt at have. Now the sticker says Bad Scream. 100 kroner? Ja. Vi siger 100 kroner på den. Og så tager vi den her oveni. Yes. Perfekt. Er den i stykker, eller? Ja. Og det er den også? Den er også brændt af, men jeg tror, jeg kan lave den. Nå, fik du den pris, du vil have? 250. 250.
Og der har vi helterne. Now there sure is a lot of Nintendo controllers here, with lots of colors to choose from. Oh my god, so awesome driving! Min bror kigger der, kan jeg se. PlayStation 1. Er det gratis? Ja, netop, ja. Der er 5 skilte stykker. Jeg tager en. Var det, du skulle have været? Ja, hvis du går ind, så skulle jeg være sikker. Ja, vi overvejer en Xbox eller en Nintendo. Hvad er det? Fallout? Er det et expansion pack, hvor du får det med også? Broken Steel and Point Lookout. Det er så Xbox One. Sådan en har jeg selv. Ja, det er til Nintendo. Ja, det må det være. Ja, det ligner til Nintendo, men også Xbox. Hvad følger med til den her? De 3 controller. 3 controller? Yes. Nogle spil? Ikke til prisen. Ikke til prisen? Nej. Men det er ved at begynde at dø lidt ud, kan jeg se. Ja, men det gør det også, vi lukker om en time jo. Ja, altså, der er stadig nogen her. Ja, men er det... Det er en Amiga 600 i ny skal. Ny hardware. Og Amiga hardware, sådan sagt. Har den så HDMI-udgang og sådan noget? Ja, HDMI-udgang også. 6.000? Ja. Thijs, hvis du skulle vælge Commodore eller den der? Jeg mener selv at sige den derovre. Ja, det er klart, for der er mere spil. Now, for the last couple of days, I've been seeing his web store, and suddenly he was just standing next to me, which is funny. So this gave me an opportunity to talk to him. Hej, jeg er Mathias Bjørnskov. Jeg har en butik i Aarhus, der hedder Popcorn Gang. Vi sælger vintage legetøj og retrospil. Og mega sej webshopper, der bruger en dansk topsanger i vores kælder, så gå ind og tjek det ud. Ja. Og hvad er du gang med at lave det? Er du gang med at filme lidt af det? Ja, det var egentlig ikke nu, men vi kan da godt lave sådan en triple Spider-Man-effekt her, hvis der. Wow, den dyreste bærbare computer. PC. Ja. Inspector Clouseau. Find du noget? En controller til den, så har jeg i hvert fald en. Og det er en bunke disketter her, kan jeg se. Er der noget der? Ikke noget så særligt. Ja, det kan du se. Oh, sweet Larry! Den eksplosion, jeg har nu, den fik jeg af min far, fordi han gjorde det. 150 kroner, ikke? Jo, 150 kroner. Det er også fint pris. Now I'm going around and picking up the stuff I bought here, but then I tried to steal his game here, but I got caught. Nah, I wouldn't steal. I'm just messing with you guys. Børn i dag ved ikke, hvor smerte med den bold. Og meget lort, der kan være inde i kuglen der. Ja, fyldt med bakterier. Ja. Er det Sina? Det er Sina Princess the Warrior. Mystery box. Nej, det står omme på toppen. Nå, okay, du kan sådan der... Ja, mystery, hvad vil du give? Ah, det lyder for dyrt. Kan vi ikke sige 40 kroner? Så er det for en 20'er. Okay. De der, de ligger bare og fylder. Det er bare sådan noget. Bare sådan noget der. Og hvad var den anden for en? Det var Shipton. Nej, der kan jeg godt huske, du havde også sidste gang. Jeg vidste det noget. Og det er en red taske her, kan jeg se. Så du har en retro stor website, eller? Ikke nu. Jeg er ved at bygge på den. Power pack. It's almost closing time, and I spot Miss DK doing some last purchases here. Så er der nedpakning. And my nephew is also doing some last purchases. Det går nogle store skilte. Jeg tænker, du lige skal lade Michael tage skilte. Du skal også bære noget. Får du simpelthen også den her med til spil. Wow, en helt original. Ja, helt original fra et eller andet sted. Ja. Sådan. Another great day at Retro Concert Market. It has just been awesome. And I talked to so many people there, and I went through so much stuff there, and I even got great deals for the stuff I bought there.
Now, there were some things there that I really wanted to buy, but I couldn't afford it, so I had to restrain myself from buying it. But the interesting thing is, I did see a lot of parents there with their kids, and they were trying out lots of retro stuff. But anyways, here's what I bought at Retro Console Market. And of course, let us not forget what my brother and my nephew bought there. Now, Retro Console Market will be back again next year in 2026. So will I be there next year at Retro Console Market? Well, it's tough to say. Let's see how this video goes. But anyways, leave a comment down there of your experience of being at Retro Console Market. And I also would like to personally say thank you to the 4 people who made this possible. And as always, thanks for watching. Retro Konsolmarked i Voldum 2025. Vi ses i 26. Lige præcis.